Godmorgen til alle sammen. Klokken er nu 7 her om morgenen, og jeg vil rigtig gerne vise dig 4 øvelser. De to første øvelser er der fokus på din bryst. En af dem er svær, en af dem er let. Og så er der to pulsøvelser. Så jeg starter der med at lave en pulsøvelse, efterfølgende er to brystøvelser, og så slutter jeg med en pulsøvelse. Så sørg for at kigge godt efter. Den første øvelse, den starter ud med en pulsøvelse her. Og det jeg gør, jeg laver 10 gentagelser. Så jeg hopper ned i en squat, op og klapper her. Op og klapper, fortsæt. Hold tempoet højt. Og kører lige det sidste her. Og stop. Rigtig godt. Det er den første øvelse. Så skal jeg ned og lave en armbøjning. Det laver 10 af. Så for at spænde godt op i maven, så vidt som muligt. Og kører her. 10 stykker her. Kom så, hold tempoet højt. Fortsæt kæmpe her. Og stop. Fint. Godt. Så kører jeg lige englehop igen, som jeg starter med. Ned i knæene. Op og klapper her. 10 stykker. I kan allerede høre nu, at jeg begynder at få pulsen op. Kom så, fortsæt. Og stop. Rigtig fint. Sidste brystøvelse, som er den hårdeste her. Gå ned og stå i en armbøjning. Og så det jeg gør, jeg kører helt ned med græsset og op. Der kører de 10 stykker af. Den er ret hård, så sørg for at køre dit eget tempo. Og stop. Så. For at lige runde op. 4 øvelser. 2 af dem var puls, som jeg kører. Jeg får pulsen allerede hurtigt op. De to andre var brystøvelser. Den ene var hård. Den anden var mindre hård. Sørg for at give den gas her om morgenen, så kan jeg love dig for, at du kommer i livsform. Vi ses derude. Hej.